Hvor kom teatersporet? Skal du sgu da stoppe? Det vigtige er jo at blive at lave håndtaget til sidst der. I en smuk lille... Ja, og så sidder den der. Er viklet rundt. Så dupper man den. Så dupper man nemlig. Man dupper den let. Og så banker man den. Enten der er bankemetoden, eller manden, som er knuseren. Man kvæser simpelthen bare lige en gang. Den skal lige knases. Den lige kvæse en gang, sådan. Og så skal man lige så er vi sikre klar. sig, at tapen sidder. Og så kalder man 3, 2, 1. Og så står man her. Så står man her. Og så er den klar. Og så har man et stykke æg her. Er der noget på? Er der noget på? Der er intet på. Der er ikke noget på. Det er bare et stykke lækkert æg. Niklas. Var der noget? Oprydning? Jo, skraldespand. Niklas. Bum. Bum. Sådan der. Sådan. Og oprydning er netop. Skal vi lige tage oprydning med? Hov, nu er jeg skralder mit æg. Det plejer at være så besværligt. Men nej. Så er det væk.